Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg igen nogle jokes med. I dag er det Blondine jokes, og det er min ven, der har valgt dem igen. Og grunden til at lade ham vælge dem, det er fordi jeg synes, at det kunne da være meget hyggeligt. Også fordi at han er skadelig for øjeblikket. Så det er lidt underholdning til ham. Så kan han selv vælge, hvad han vil se. Men så har han så valgt Blondine jokes, som jeg har forberedt her til i dag. Yes. Og ja, der er en hel masse her. Og jeg ved ikke, om vi skal starte med at læse op igen af de der ting. Men der er nogle af dem, der er ret lange. Jeg kan lige finde ud af, hvor mange der er lange. Ja, det er okay, mange der er ret lange. Så skal vi lige se, hvor mange vi skal have. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Men lad os starte med den første. Hvad er ligheden mellem en blondine og en måge? De er begge to helt hvide på deres krop. Den hedder så Blondinen og Mågen 1, står der. Så er der Blondinen og Mågen 2. Hvad er forskellen på en blondine og en måge? Den ene hopper rundt i møblerne, spiser alt og larmer hele tiden. Den anden er en fugl. Okay. Blondinens brev til sin søn, den er meget lang. Okay. Jeg skriver disse få linjer til dig, så du ved, at jeg skriver til dig. Hvis du har modtaget dette brev, betyder det, at du har modtaget det. Hvis ikke, så giv mig besked. Så sender jeg det igen. Jeg skriver langsomt, for jeg ved godt, at du ikke kan læse hurtigt. Far har læst i avisen, at de fleste ulykker sker 1 kilometer væk fra hjemmet. Derfor er vi flyttet lidt længere væk. Vi bor i et fedt hus. Vi har en vaskemaskine, men jeg er ikke sikker på, at den virker. Da jeg smed vasketøjet i den i går, hæv jeg i snoren, og tøjet forsvandt. Og det der menes der, det er sådan et gammeldags toilet, hvor man skyller ud ved at trække en snor. Et eller andet sted hen. Vejret kunne have været værre. I sidste uge regnede det kun 2 gange. Første gang i 3 dage, og anden gang i 4 dage. Angående den jakke, du ville have, så sagde onkel Viggo, at det ville være for dyrt at sende den til dig med posten, fordi knapperne er for tunge, og derfor har jeg revet dem af og puttet dem i jakkelommen. Din søster Julie har endelig født et barn. Vi kender ikke kønnet endnu, så jeg kan ikke fortælle dig, om du er blevet onkel eller moster. Hvis det bliver en pige, vil din søster opkalde hende efter mig, men jeg tror, at det vil kræve lidt tilvænning at kalde sit barnebarn mor. Det går værre med din bror Mikkel. Han lukkede bilen og glemte nøglerne indenfor. Han blev nødt til at gå hele vejen hjem, så han kunne hente en ekstra sæt nøgler for at få os ud af bilen. Hvis du møder Charlotte, så hils på hende fra mig. Hvis ikke, så lad være at sige noget til hende. Din mor. P.S. Jeg vil lægge nogle penge i kuverten, men har allerede lukket den. Yes. Det var den. Den var meget lang, og jeg håber, I forstod den. Men hvis der er lidt lejligt herinde, så er det fordi min hund lige træder lidt rundt herinde. Ham kan jeg også lige vise til sidste video, hvis I gerne vil se ham. Så er det ham, der lige gav det. Hvorfor står der 17 blondiner uden for et diskotek? Fordi der står, man skal være 18. Ja. Hvorfor kan en hund ikke være en blondine? Det er den for klog til.
Hvorfor har blondiner altid glas i bunden af deres biler? Så kan de vinke til dem, de kører over. Det er sådan lidt onde dem her, synes jeg, men de er da meget gode. Yes. Hvad er ligheden mellem blondinen, som gør noget klogt, og jordens undergang? Intet af det er sket. Hvad sagde Gud, når han lavede sin 5. blondine? Jeg må holde op med at glemme hjernen. Hvad er ligheden på en lomme og en blondine? Der er næsten altid hul i bukserne på en, og det koster intet for at få det til at ske. Hvad er ligheden mellem julen og en blondine, som gør noget klogt? Det sker kun én gang om året. Yes, det var det, jeg havde til jer denne gang. Og nu kan jeg lige få lov til at sige hej til min hund, som ligger her. Se. Det er min hund. Kan du sige hej til kameraet? Se. Lige der. Ja. Yes. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi en anden gang. Og husk at kommentere. Og giv mig lidt respons på, hvordan I synes, det vil være. Og skriv eventuelt, hvad I synes, jeg kunne lave jokes om næste gang. Jeg er 2 episoder tilbage, så det bliver en sæson på 5 episoder. Og så kan jeg også skrive, om I vil have mig til at lave en sæson 2, ikke? Ja, men vi ses næste gang. Hej! Ja, og så skal I også lige huske at gå ind og følge min Snapchat. Ja, der er link i beskrivelsen.